Rasmus, det holdt hårdt, men I slap hver sted med endnu en sejr over Odense. Fortæl lidt om kampen. Den virkede lidt rodet til tider. Ja, ikke en særlig flot spillet kamp for vores side, men vi fik de 3 point, og det var det vigtigste i dag. Hvordan er stemningen på holdet efterhånden? Jamen, den er rigtig god. Vi føler, vi er på rette vej og har fået nogle seje træk her, så det var dejligt lige op til pausen her. Og efter pausen, har I så en aftale om, I kører videre, som I gør lige i øjeblikket, eller kører I hårdere på? Ja, selvfølgelig. Nu nyder vi pausen og har nogle dages fri, og så er vi klar til at rulle på igen, og helt sikkert have nogle sejre på kontoen igen.